Thank you.
Tag hovedet ind i røret, Martha. Prøv at kant på en bølle. Bølle! Kom, bølle! Ej, Sarko! Sarko kommer op, far! Sarko! Nu må han ikke falde ned derop. Sarko og Lady! Jeg kommer hen og tager dem, ikke? Ja. Kan du give mig en anden? Så, du skal lige være først. Så kan jeg lige også modtage Lady. Ja. Nej, Bølle, du må heller ikke fise os. Det var de skøre. Far, god idé, nu har de fundet ud af, at de kan det. Det er selvfølgelig fandme rækker. Det har Sarko og Lady i hvert fald fundet ud af, at man kan være. Det er de sådan, der må hælde. Det der bliver bare så godt, at det er der.